Kong AK 570 til 6 personer. Rummelig køkkenvogn med stor udstyrspakke. Vognen er lys og komfortabel og giver gode rammer for en pause i en travl hverdag. Fuldt udstyret køkken inklusiv induktionskogeplade med 4 kogezoner. M-hætte opvaskemaskine. Opvaskemaskinen er monteret under bordpladen. Lige ved indgangsdøren står et stort køleskab med separat fryser. Ovn. Mikroovn. Vognen har god plads til 6 personer og indeholder et stort 180 cm langt spisebord og 6 komfortable stole. Der medfølger service til 6 personer samt gryder og pander med mere. Der er koldt og varmt vand i hanen, og afløbet er forsynet med kværn. Varmvandsbeholderen er placeret i et separat skab ved siden af vasken. Vognen har skuffer med soft close funktion og masser af skabplads. Ved døren er der knager til tøjet og en praktisk bænk til fodtøj tæt ved radiatoren. Køkkenet er fuldt udstyret og giver god mulighed for at tilberede et varmt og solidt måltid. I kan finde mere info på vores hjemmeside www.kongo.dk eller ring på telefonen 75 38 26 00. Ellers kan I komme forbi. Vi ligger i Brørup lige ved afkørsel 69 på motorvej E20. Rigtig god dag. Moin. Hvis du synes, at det her video er spændende, subscribe, del eller like, så bliver vi meget glade.